Pia, som du ser her, ønsker et nyt job som IT-ansvarlig eller konsulent. Meget gerne inden for brancher som reklame, salg, serviceerhverv og turisme. Pia ønsker at lave en helhedsorienteret IT-løsning med fokus på kunde og forretning. Ikke kvalitet kun for kvalitetens skyld, men den praktiske tilgang til kvalitet i IT og en forståelse for, hvad det betyder for medarbejdere og kunderne. Medarbejderne, der skal udføre arbejdet og producere produkterne. Produkterne til den rette og aftalte kvalitet, som kan være meget individuelt for den enkelte kunde. Pia har alle de faglige kompetencer til jobbet. Som person er Pia en, der handler på opgaverne. Hun er flittig og arbejdsivrig. Og i de udvidede personlige kompetencer er Pia entusiastisk. Hun vil gerne tage nogle nye initiativer med flere opgaver ad gangen. Pia er en arbejdshest og vil være en god forhandler og underviser at have ansat i virksomheden. Kontakt Pia for flere oplysninger for en eventuel jobsamtale.